Velkommen til Aarhus og en lille selvvaskguide. Det første, der vil ske, når I kommer herhen, det er, at dette lille kamera vil aflæse jeres nummerplade, og så vil porten køre op. Til selvvask, når I skal stille bilen, så skal bilen holde cirka med dækket midt på linjen, og så er der en flot linje i betonen her, cirka der. Hvis I holder det længere tilbage, gør det heller ikke så meget. Jeg har nu parkeret min lastbil. Det næste, jeg skal gøre, det er at trykke start. Det foregår her. Og så er vi i gang. Det første, jeg vil starte med, hvis min bil er meget snavset, det er en forvask. Tag sådan en højtrykslans her. Gør bilen godt våd for det værste skidt af. Der hænger en tilsvarende i den anden side. Det næste skridt, det er at påføre noget skub. Det er noget ret kraftigt sæbe, så at bruge for meget, så skal du alligevel stå og bruge tid på at skylle af. Der hænger en i hver side. Hvis man så gerne vil have en spand vand til at dyppe sin børste i, når man har vasket, så kan man gøre det her. Der hænger en slange i med spanden ved den, og klik under der. Så giver den en portion sæbevand. Man kan også tage to, hvis man har lyst til det. Hvilken børste skal man bruge til hvad? Den blå er til førerhuset. Vinduer, spejle, op bag på bilen. Og der er også nogle lange nogen til der, hvor armene kommer til kort. Den røde, den er til fælge. Og til olie og fedt, der bruger man selvfølgelig højtryksrenseren. Du har vasket din bil. Den er godt børstet. Der sidder sæbe på, så det er du selvfølgelig spulet af med den her. Når du er færdig med det, så tager du vores hjemmelavede regnvand i den her spot-free lans her. Og så giver du bilen en tur på spejle og vinduer, så du er fri for pletter. Det er dyre dråber, så spar gerne på det. Du slutter, hvor du starter. Du har vasket din bil, den er dejlig ren. Inden du kan køre ud, så skal du lige herned. Tryk afslut. Porten kører op. Du kører forsigtigt ud af hallen. Og så håber vi jo selvfølgelig, at du er glad og sender en kollega herned. Tak for den gang.